Ulla. Det var da pudsigt. Ja, verden er lille. Ja, det må man sige. Men kunne I tænke jer noget kaffe eller te? Te, det er altid godt. Te. Det er også på te-vognen. Ja. James, 2 gange te. Tak. Nå, men I har været nede i banken og fået lagt et budget. Og I har været ude og kigge på et lille procent til 1,8. Ja. Og det kommer lige til at komme lidt nærmere ind omkring finansieringsmuligheder og sådan noget. Men til at starte med, vil jeg gerne høre lidt omkring jer selv. Altså, hvad I laver lige nu, og hvad jeres fremtidsplaner er. Så hvis vi starter med... Jamen, jeg er undskyld. Og jeg er 28 år gammel. Jeg troede, det var 10. Og jeg er ved at læse til ingeniør. Ja. Som jeg er færdig med om. Ja. Okay. Og hvad med dig, Ulla? Jamen, jeg arbejder som advokatsekretær. Ja. Jeg er 25 år. Ja. Og jeg regner af, at jeg skal blive der mange penge. Okay. Og som I kan se ud fra budgettet fra banken, der opstiller jo faktisk kravene til at kunne optage et lån i banken. Ja, og vi har jo også selv sparet 100.000 sammen. Ja, jamen det er jo rigtig godt. Altså, I har over 10.500 til rådighed, og så har I 100.000 til. Så det er faktisk nok til udbetalingen i købet. Det svarer jo faktisk til 6%, så det er jo meget godt. Ja, men det jeg tænker, det var, ligesom nede i banken, der fik vi lagt budget, og hun forklarede lidt om de forskellige lånemuligheder. Men jeg tænker, om du ikke har mulighed for ligesom at specificere det lidt, fordi jeg var egentlig lidt lost. Ja, jeg synes det er svært. Jo, altså ud fra de oplysninger, der er kommet, så er der jo faktisk især to lånemuligheder, som vil være attraktive for jer i den situation, som I er nu her. Ja, det vil vi gerne høre mere om. Ja. Ib og Ulla har valgt at låne 80% i kreditforeningen, svarende til 1.440.000. Derudover har de valgt at bruge de opsparede 100.000 på udbetaling, svarende til 6%. Det resterende låner de som et almindeligt boliglån i banken, svarende til 260.000. Det første lån, som kunne være relevant for Ib og Ulla, er et obligationslån, hvor de låner 260.000 i banken, de har 100.000 i udbetaling og låner 1.440.000 i kreditforeningen. Grunden til at vælge et obligationslån som en mulighed er, at det er et fastforrentet lån med kurssikring, og derfor kan Ib og Ulla sove trygt om natten. Renten er normalt lidt højere på et obligationslån. I dette tilfælde er renten 3,5%, og kursen er 96,09. Det betyder, at Ulla og Ib får en hovedstol på 1.530.000. Herudover har de udgifter til kreditforeningen på 29.405 kroner, som der er lige meget hvad, når man låner penge hos en kreditforening. De går blandt andet til tinglysning og stempelsafgift. Ib og Ulla har valgt at låne 14% i banken som et almindeligt boliglån. De 100.000, de har opsparet, bruger de som udbetaling, svarende til 6%, og de resterende 80% låner de i kreditforeningen. Fordi Ib har 2 år tilbage af uddannelsen, vil vi foreslå Ib og Ulla at oprette et flekslån, nærmere betegnet et F3-lån. Grunden hertil er, at Ib har 2 år tilbage af sin uddannelse, og da renten normalt er forholdsvis lav på et flekslån med en kort løbetid, vil de kunne spare lidt penge her, til Ib har fået en højere indtægt. Efter den 3-årige løbetid på et F3-lån vil der blive fastsat en ny rente, og skulle Ib og Ulla dog vil skifte til et flekslån med en længere løbetid, kan de gøre dette for kun 500 kroner i oprettelsesgebyr. Ja, så har vi fået en lille kort forklaring omkring de 2 låntyper, som vi mente vil være fordelagtige for jer. Så kunne I egentlig tænke noget spise? Et æble? Et æble kunne sgu da være fedt. 2 gange æble. James, 2 gange æble, tak. Tak. Skal du have. Men skulle det nu være, at I beslutter jer for, at lån, men så alligevel mener, at I får et andet lån, så kan I godt det. I kan få det omlagt. Det I så skal tænke på, det er simpelthen bare, at det er involveret med nogle låneomkostninger. Altså omlægningsomkostninger af lån, og det kan være rimelig dyrt, så man skal lige regne lidt frem og tilbage. Det vil I så kunne bruge jeres bankrådgiver til. Det plejer de at være rimelig gode til at rådgive. Men skulle I nu blive usikre, om det egentlig er det hus, som I gerne vil have, altså har I skrevet under på købsaftalen og det hele, så kan I faktisk godt komme ud af det. I kan komme ud af det, hvis det er, at I ombestemmer inden for 6 hverdage, så skal I godt nok betale 1% af købssummen. Det er også penge. Det er mange penge. Men det kan I komme til livs ved, at I får et advokatforbehold skrevet ind i købsaftalen.
Og hvis det er, det står... Det er noget, du kan gøre. Det er noget, som ejendomsmændene faktisk vil gøre, men det er også som advokater, der kigger dokumenterne igennem. Okay. Det er simpelthen, det betyder, at vi tager forbehold for, at advokaten godkender det. Så vi vil kigge alle dokumenterne igennem, og så vil sikre, så mere eller mindre, at der ikke er nogen faldgrupper, at der er nogle statutter, som I ikke kan overholde, eller lignende. Og så lidt til det juridiske, som formentlig nok også vil være en god idé, som at I lige tænker lidt over, det er, at nu når I ikke er gift, og heller ikke har planer om at blive gift, så vil det være en meget god idé med en samejeroverenskomst. Så har I nu fået en hel masse input, og der er rigtig mange ting at tage stilling til. Blandt andet også lige med finansiering, og om I vil have huset, og med sameje og overenskomst. Skulle I have spørgsmål, er I hjertelig velkommen til at ringe tilbage. Jeg tænker, om jeg kunne få en af de folder, du har liggende der om det, så vi lige kan gå hjem og læse det næste gang. Det kan vi tro. Tusind tak. Der står også en lille smule, og som sagt, hvis I ellers har nogle spørgsmål eller lignende, så er I hjertelig velkommen til at lige ringe tilbage. Så kan vi lige drøfte det. Ja. Tak for det. Selv tak. Tak skal du have.